Så selvom de skulle sende afsted i 6 uger, så lad det være. De skulle have sendt hende afsted i 12 uger, sammen med Brian, så lad det være. Og øvrigt vil det ikke hjælpe noget for de to alligevel, så lad det være. Så kommer der to, som siger, at det trådløse netværk fungerer, så lad det være. Det fungerer ikke mere end 10% af skoletiden dette skoleår, så lad det være. Så indfører de noget, de kalder læsebånd, så lad det være. De giver ikke, der er ingen, der gider at sidde og læse i 20 minutter om morgenen, så lad det være. Så går jeg ned til bæren for at købe en drink. Så bærer det på kæmpe store bryster. Nu går jeg til kringen med, nu har jeg lyst til bryster. Jeg var heller ikke nede i en lokal stripklub og forventer at få muffins. Så er min bil. Køb chokolade i oktober. Så lad det være. Jeg skal sidde med hende i 3 måneder. Så synes jeg kraftigt, at Jesus skulle ikke op på korset noget længere. Ja, noget længere! Vi er sat. Så lad det være. Så lad det være. Der er 2 i forvejen. Det ender med, at de asfalterer hele Lillebælt, så man kan stå på skøjter fra den ene side til den anden. Ja, i Middelfart, ja, i Fredericia, ja, i Middelfart igen, så lad det være. Man kan ikke engang begå selvmord på Lillebæltsbroen mere. Man kan hoppe fra den ene, så står man på den anden. Så lad det være. Og så... Og så laver vi skolefest, så lad det være. Ja, der er ingen, der synes, det er bedst at gå i skole alligevel. Og så skal man ovenikøbet lave underholdning, så lad det være. Som folk skal grine af. De griner jo ikke engang alligevel, så lad det være.